Det er de, fordi at man har noget, der hedder IGCA, som står for International Garden Center Association. Og der holder man en kongres hver år. Og vi er så heldige, at i år, så er det Danmark, der er blevet valgt til det. Det er første gang siden 1994, at man har muligheden for at vise Danmark frem fra sin allerbedste side, og da det jo er havecenter, så er det jo blandt andet havecenter, botaniske haver og parker, man ser, plus selvfølgelig også andre kulturseværdigheder, man ser her. Og man kommer ind en søndag, det gjorde vi i går, og så kører man hele ugen igennem, og så slutter man af med gallamiddag med 4 retter nede på Valdemar Slot på fredag. Så det er for os interessant. 22 nationer er kommet her til, kinesere, japanere og alle mulige mennesker fra hele verden, for at se danske havecenter, for at få den oplevelse at være her, og sammen med nogen, man måske kender, men også lære nye mennesker at kende, så man på tværs af kulturelle forskelle har den fælles oplevelse, det er at drive et havecenter og lære hinanden. Så det er en form for udveksling af erfaring, meninger, og hvordan kommer vi videre, og hvordan klarer vi det, hvordan bliver vi bedre til at drive vores forretninger fremadrettet. Okay, and how did you find this And Michael location? had it in mind because it was used to be a rose garden. Jamen, det er jo altid en ære at blive valgt ud. Det viser sig, at standarden i det her havecenter er så høj, som vi vil vise det frem. Og det har Cecilia jo og Michael jo æren for. Det er jo dem, der driver det. Og de gør det jo godt, og det er jo en fornøjelse at komme her i dag og se, hvor pænt det er, og hvordan vi bliver taget imod. Den begejstring, der er hos dem, men også den begejstring, man fornemmer, der er ved de deltagere, der er her, og hører, hvordan de taler og går hen til dem og får information og siger, det har vi ikke set, det vil vi gerne lære af. Så det er en rigtig god måde at gøre det på, og det betyder meget selvfølgelig for os som forening af Danske Havecenter, men det betyder også meget for den enkelte at blive valgt ud og have den mulighed for egentlig at sige, det gør vi det her. Selvom det er stort arbejde for Michael og Cecilia laver det her. Det er stort arbejde for os som forening, men vi gør det, fordi vi også godt vil have den erfaring med.